I dag skal vi have atletik, vi skal løbe, skyde med bue og pil, og så skal vi også springe. Du har præcis 10 sekunder for at komme herfra derned. Det er 100 meter. Kan du gøre det? Jeg er klar. Nu! Sig mig lige en gang, er du fuldstændig idiot? Jeg sagde til dig, at du skulle gøre det på 10 sekunder. Hvad fanden er det her? Tag en rundt til. Nu! Er du fuldkommen idiot? Når jeg siger 10 sekunder, så mener jeg 10 sekunder. Hvad fuck er det her? Så hjælper det ikke engang at skyde dig i fucking benet. Og nu er du blevet tid til bud. Jeg kan lige introducere, hvordan man gør. Hold kæft, mand, du er en slapsvans. Du blev ramt af en pil og ikke en bil. Læg dig ned og giv mig 20. Nu! Nu er du blevet til det sidste. Det er noget af det sidste, vi gør. Altså, prøv at se på mig, mand. Jeg kan ikke noget. Jeg gider ikke mere. Jeg gider fandme ikke mere. Jeg er ligeglad, hvor sur du bliver. Jeg gider ikke springe, dit svin. Fuck dig! Fuck dig! Du er psykopat, mand.